Du sidder måske og undrer dig over, hvad du ikke får, hvis du vælger Estaldo. Men først er jeg lige nødt til at forklare dig, hvordan det virker hos en gammeldags ejendomsmægler. Det hele starter med en kop kaffe og et møde med den lokale ejendomsmægler, og det kan faktisk vise sig at blive den dyreste kop kaffe i dit liv. Efter mødet ser du ham måske aldrig igen. Nu får du besøg af en fotograf, og din bolig bliver sat til salg på boligsiden, boliggade og andre boligsider. Og så venter ejendomsmægleren og venter og venter. Pludselig er der en køber, som vil se dit hjem. Nu kører ejendomsmægleren ud fra sit kontor, åbner døren og forsøger at forklare alt om dit hjem. Her viser han for eksempel køkkenet. Jeg mener selvfølgelig toilettet. For lad os nu være ærlige. De fleste af dem åbner nok bare døren og lader folk kigge omkring. Når køberen er fundet, dukker ejendomsmægleren op igen. Han forhandler prisen på plads, klarer papirarbejdet og færdiggør de sidste detaljer. Ejendomsmæglerens arbejdstid består derfor mest i at køre land og rige rundt eller lukke døre op. Det er dyrt og ikke særlig effektivt. Sådan gør vi ikke hos Estaldo. Hos os bruger vi ikke tid på landevejen. Vi bruger i stedet vores tid på at markedsføre din bolig og forhandle med købere. Vi laver selvfølgelig også papirarbejde, fotografering og alle andre aspekter af boligsalget. På den måde opnår du en meget lavere pris, når du skal sælge din bolig. Faktisk klarer vi det hele, hvis du bare klarer fremvisningerne. Og helt ærligt, det er jo også dig, der kender boligen bedst. Og forresten, du behøver slet ikke at byde os på den der kop kaffe, for du møder os kun på telefon, chat og e-mail.